hvem er du? Det ved du godt. Jeg er så heldig. Så er det. Velkommen, Gustav. Gustav flytter ned til os. Er du så hans familie nu? Det vil det hele tiden være. Han har ondt af mig. Ja, selvfølgelig hader han dig. Du er hans far. Du må bare finde dig i. Lad dig om at lage med min stive mor. Hvilken er din elskningsfejl? Jeg har aldrig ikke til mine kompisar. Det er heller ikke. Kære Anne. Tillykke. Hvem var den første, du havde sex med? Spørger du alle om det? Nogle gange er det, der sker, og det, der ikke må ske.